grundkonceptet i 10.000 Records er, at for at kunne blive udgivet på det her label, så skal man kunne indspille og mixe et album for maks 10.000 kroner. Og det gør vi for at ligesom indordne os branchens tilstand og få noget kreativt ud af få midler. Udover det album, som man så udgiver via 10.000 Records, så skal man donere et nyt, unikt nummer, der aldrig er blevet hørt af andre end kunstneren selv, til 10.000 Records musikaktion. Det her nummer bliver simpelthen sat til salg, og vores startbud er 10.000 kroner. De penge, der kommer ind fra auktionen, som er minimum 10.000, måske mere, man ved, de går direkte videre til næste band, som vi signer. Det vil sige, på den måde er køberen med til at støtte og sponsorere ny dansk musik. Det viser sig at lykkes, og Ølfabrikken købte simpelthen The Freudian Slip nummeret X for 10.000 kroner. Så nu har vi 10.000 kroner, vi kan give videre. Og det bliver så til bandet Nielsen Kane. Det handler om at gøre det hele for meget små midler, og derved bevare den nerve, som musikken har. Og vi har fået en virkelig fed håndtrækning af Freudian Slip, og den vil vi gerne give videre.